Hvad har overbevist dig og bestyrelsen om, at Brian Bech Nielsen var den rette mand til at stå i spidsen for Aarhus Universitet? Det er fordi Brian møder de kriterier, vi havde stillet op. Og de kriterier, vi stillede op, det var jo, at vi vil meget gerne søge efter en forsker, en der har, om man så må sige, en tung forskningsmæssig baggrund. Vi vil også samtidig gerne have en anerkendt underviser, sådan så en, der har været i maskinrummet på et universitet, begge maskinrummene, som er forskning og undervisning. Vi vil også meget gerne have en, der har bevislige lederegenskaber. Og det er meget svært at finde sådan en kombination, fordi dem, der rigtig forsker, de gider måske ikke rigtig lede, og dem, der leder, gider ikke rigtig forske. Og Brian er faktisk et meget flot eksempel på, at han både har været en fremragende forsker, men har syntes, at det har været sjovt at lede science. Og det har han jo gjort, efter min mening, og som jeg har opfattet det, forbilledeligt ved at kunne stå i spidsen for meget store ændringer, uden at det har givet anledning til de store gnister. Og hans metode, den er enkel. Han lytter stille og roligt. Han bevæger sig meget i terrænet. Han går hjem, han tænker, og han eksekverer med omhu. Og det er hans fornemmeste karakteristika, og det synes jeg er en flot måde at lede på. Nu har bestyrelsen så valgt en mand, som har været en del af den nuværende ledelse og har haft det meste af sit arbejdsliv på universitetet. Hvilket signal ligger der i det? Jamen, det er jo ikke et bevidst valg af en oceaner, havde jeg sagt. Det er det ikke, fordi vi kunne udmærket have truffet et valg om en fra København eller en fra Göteborg. Men nu var han den, der mødte de her kriterier bedst, efter vores opfattelse. At han så har et dybt kendskab til Aarhus Universitet, det er kun en styrke. Og at han har respekt for de overordnede beslutninger, der er truffet, strategiske beslutninger om, at vi er en enhedsledelse, og vi har nu foretaget de store omstruktureringer, vi har. Dem står han på mål for, det gør vi andre også. Samtidig signalerer han jo, at han på sin krop har følt, at der er ting, der ikke helt fungerer. Og så i stedet for at skulle bruge 2-3 år på at finde ud af, hvad det er, så kan Brian jo, om jeg så må sige, at der er altså nogle problemer, det her skoen trykker, og forholdsvis hurtigt derfor træde i arbejdstøj. Hvilke forventninger har du først og fremmest til den nye rektor? Jeg har den forventning, at han, om jeg så må sige, løser de nære problemer, som er at få en medarbejdermæssig og studentermæssig dybere forankring af forandringsprocessen her på universitetet. Det vil sige en større forståelse for og empati for, hvad det er, der sker, og i det omfang, man ikke kan få det, så at foretage de nødvendige ændringer. Det er den korte bane, og på den lange bane, der skal han sikre, at den fantastiske udvikling, som den nuværende rektor har påbegyndt på Aarhus Universitet, at den fortsætter og forstærkes. At vi skal være, som jeg sagde i min indledning, vi skal være blandt verdens 50 top universiteter. Der skal vi komme i løbet af de kommende år, og der skal vi blive. Det er en kæmpe opgave.